Messecenter Herning lagde traditionen tro lokaler til årets sportsgalla, hvor toppen af dansk idræt skulle hyldes for et fantastisk sportsår i 2009. Danmarks Idrætsforbund uddelte 3 priser ved showet, hvor den største uden tvivl var prisen som årets sportsnavn. En pris, der gik til svømmeren Lotte Friis, der dog ikke helt vidste, hvordan hun skulle reagere, da hendes navn lød ud over højtalerne. Jamen, jeg tænkte lidt, det var løgn, fordi jeg havde lidt regnet med, at Caroline ville løbe med dem, så jeg kunne ikke helt fatte det, indtil jeg kom op og fik prisen i mine hænder og fik lov til at sige tak, så det var rigtig skønt, at jeg fik den, men jeg tænkte, det var løgn. 2009 har været et stort år. Hvis du sådan skal se tilbage på det, hvad har været det allerstørste, hvis du bare skal nævne én ting? Jamen, altså, jeg tror, at min VM-guld har været kæmpe stor, og det er den, jeg værdsætter mest med mit 2009, og det er den, jeg klart skal se tilbage på, når de sure træningsdage de bliver for meget. Udover Lotte Friis var også bordtennisspilleren Michael Mays og tennisspilleren Caroline Wozniacki nomineret. Begge har ligeledes leveret fornemme præstationer, men formand for Danmarks Idrætsforbund, Niels Nygaard, mener alligevel, at Lotte Friis var den fortjente vinder. Det har jo været et fantastisk sportsår, men Lottes resultater de skiller sig alligevel lidt ud. For det første så er svømning jo en af de største idrætsgrene på verdensplan. 1500 meter, det er en olympisk distance. Både verdensmesterskaber og verdensrekord, og alt sammen i det samme år. Det er en utrolig flot præstation. En anden af de ærefulde priser ved Sport 09 var prisen som årets idrætskommune, der gik til Gentofte. Vi har et stort tak til Danmarks Idrætsforbund for prisen og den rigtig store anerkendelse, som det jo er at få sådan en pris. Som jeg sagde det og siger det igen nu her, at det er først og fremmest en anerkendelse til det store frivillige arbejde, der gøres i samtlige vores foreninger i vores kommune på vores ledere og vores trænere og alle de andre frivillige. Så takken, anerkendelsen viderebringes først og fremmest til dem. Men så må jeg så sige, vi er jo også stolte som kommune over at få en sådan pris.